I denne video undersøger vi, hvad nogle af syndepræsterne i Vadelsø Kirke synes om den nuværende status af kirker i Danmark. Har I opnået, at der har været flere eller færre unge, som har deltaget i Guds tjenester i de seneste år? Der hvor jeg er ansat, har jeg kun været 2 måneder. 1 måned. Så det kan jeg ikke rigtig svare på. Men vi har mange, der går i kirke. Okay, kan du lige fortælle mig, hvor mange der cirka går hver søndag? På en almindelig søndag, vi har jo mange konfirmander, og de har også nogle gange nogle venner med, så jeg tror, der er omkring 5 konfirmander hver gang, tror jeg. Okay. Hvis det er helt unge, ikke? Og ellers, hvor gamle skal unge være for de unge? 16. Okay, jamen så 5-7 stykker, fordi der er også nogle gange små børn med. 5-7, vil jeg tro. Har kirken den samme betydning, som den havde dengang? Ja, det tror jeg. Jeg tror faktisk, den får mere sådan personlig betydning, fordi det ikke, for mange mennesker er det ikke en tradition at gå i kirke, men det er sådan et personligt valg, man træffer. Så jeg tror, den får en mere personlig betydning for de folk, der kommer der, tror jeg. Tror du så, at kirken stadig vil være en ting om 100 år frem? Ja, det tror jeg. Det tror jeg helt sikkert. Jeg tror, at mennesker er lavet sådan, at de altid stiller store spørgsmål i tilværelsen og går derhen, hvor der er nogen, der kan levere nogle gode svar. Hvilken rolle tror du, kirken spiller i dag i det moderne samfund? Jeg tror, den spiller både en rolle ind i kulturen til at diskutere ind i de spørgsmål, som man ser i medierne. For eksempel det med aktiv dødshjælp spiller kirken en rolle. Og så tror jeg især, at den spiller en rolle for mennesker, når de er i sorg og også i glæde, når de skal have døbt deres små børn, og de skal giftes. Så den spiller både en kulturel rolle og en personlig, eksistentiel rolle. Nå, men tak for din tid. Det var så lidt. Og du må have en fortsat god dag. I lige måde. Hej. Hej.